alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Detective Pikachu, som altså må meget gerne efter like, og hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg super, super glad. Og jeg har et spørgsmål i dag fra Dennis FIFA and Game, som spørger: hey Jørgen, kan du lave en Overwatch-serie, hvor du starter fra bunden og bevæger dig opad? Jeg er virkelig ikke sådan super god til Overwatch, så det kommer desværre nok ikke til at ske, men jeg vil gerne stadig livestream det fra tid til anden, hvis jeg får lyst til det sammen med Lasse, selvom han tisker mig. Sådan plejer det at være i Overwatch. Lad os hoppe tilbage, og husk, at hvis I gerne vil hjælpe mig med at stille nogle spørgsmål, så skriv ned i kommentarfeltet. Okay, så vi har her med gutten her, vi skal hjælpe. Du skal ikke prøve at beskytte mig. Så spørger vi lige om hvad hedder togen herude. Det er ikke mig, der er skyld i togen. Jeg har taget ned til søen for at samle ingredienser til forskellige drikke eller elixier. Kan du ikke forklare det til Brad? Hvad vil det komme ud af det? Mennesker tror kun, hvad de vil tro på. Hvad med broen? Og hvis bare togen var klar, eller hvis bare togen ville gå væk, så kunne jeg spørge, om broen var blevet fikset. Men der er ikke noget, jeg kan gøre lige nu, så kan jeg ikke finde ud af, hvorfor broen er forsvundet. Det siger han her. Det Brad siger er altså ikke sandt. Walls kan ikke være skurken. Han tænker mere end andre på Pokémon'er, som kom til skade. Milo. Jeg bliver nødt til at bevise over for alle, at Walls ikke er skyldig. Ved han noget om broen? Den var gået i stykker, da Pokémon'er prøvede at flygte fra deres søen. Er der en anden vej, hvorpå man kan komme hen til søen? Det ser ud som, at han ved noget. Måske har han ikke lyst til at sige noget, når Brad er rundt omkring. Lad os smutte udenfor. Ja, lad os gøre det. Okay. Lad os lige snakke med Brad og se. Mit navn er Brad McMaster. Jeg er en løjtnant i Rhyme Politidepartementet. Sikke en nederen gut. Er han virkelig en af Holidays mænd? Spørger jeg. For en uge siden, så begyndte den her mærkelige tog at starte rundt om søen. Og siden da, så har mennesker fundet Pokémon'er, som kom til skade rundt omkring i byen. Spørg lige om broen. Broen til søen er ødelagt, så der er ikke nogen måde, hvorpå vi kan undersøge området. Det må være Walls problem, og han ødelægger vores undersøgelser. Jeg er ret sikker på, at Walls er grunden til, at der er Pokémon'er, der er kommet til skade. Han laver en eller anden mærkelig form for research. Du kan ikke bare gætte dig til alt det der. Walls har givet os større problemer ved PCL for 10 år siden, så det er helt naturligt at tage ham som med. Han er vores mistænkte nummer 1. Wow, og jeg har lavet den der fejl igen med at tage cola op. Jeg skal aldrig tage cola op i glas, når jeg skal optage her. Og så er vinduet åbent, så jeg håber ikke, at der er nogen udenfor, der kan høre mig snakke for meget med mig selv her. Det bliver griner nok. Men ja, hvad hedder det? Der er simpelthen for varmt lige nu. Hej Tim. Der er en bro derovre. Jeg tror, Brad sagde, at den er kollapset. Men måske skulle vi tjekke det. Okay, så der er broen selvfølgelig. Hvad siger han? Manic vil ikke noget. Du er stadig sur. Åh, du kan ikke tage en joke, kan du det? Spørg lige om Brad. Manic. Hvad du siger? Brad. Kom ud af. Du skal ikke stå i vejen for Brad. Nå, vi må hellere fortælle ham, at du skal holde os væk fra os. Stop med at kæmpe i to. Vi er nødt til at starte undersøgelsen. Er det der Brads Pokémon? Det kan godt være. Marnock, han siger, at Walls er i hvert fald den slemme gut, og der er ikke nogen måde, hvorpå han kommer til at flygte. Altså, der er ikke noget, der kan bevise, at Walls er skurken. Måske skal vi finde noget bevis på, at han er uskyldig, så Manectric vil tro stole på os. Ja, det skal vi måske. Kan vi vide om... hvad sker der herovre? Hold da op, der er der mange mennesker i det her sted. Hvad sker der derude? Hvad i alverden sker der for de der øjne der? Hvad er det for en Pokémon, der kan lave den her? Hey! Hello! Okay, grineren. Så du lige noget derovre? Togen er alt for tyk. Jeg kan ikke se noget som helst. Jeg kunne have svoret på, at jeg så et eller andet. Eller en eller anden, der holder øje med os. Men måske tror jeg bare... Eller det er bare ting, jeg tænker på. Du ved godt, at... når du er den detektiv, der løste PCL-sagen, var. Ja, okay. Du er ved at blive noget af en berømthed lige nu, var. Hey, du skal ikke lave sjov med mig. Hey, jeg troede, det her det var en kedelig ø, men når du er her, så er det alligevel lidt interessant. Tror du, Wallace er dyven? Der er ikke noget... han spørger os, om vi tror, Wallace er skurken. Der er ikke nogen beviser for det, så jeg kan ikke sige det. Så du er forpasselig, hva'? Jeg kan ikke gå imod løjtnant Brads ordre, men hvis der er noget, jeg kan hjælpe dig med, så lad mig lige få det at vide. Okay, så de er ikke nogen slemme gutter. Broen er gået ned, og man kan ikke komme over der.
Okay. Han er ikke en dårlig person, ham Brad, men han er ikke så fleksibel, når det kommer til at tænke. Okay. Og vi lover ham ikke at fortælle, at han har sagt det til dem. Hvad kan jeg gøre for dig? Walls regner med, at Brad tror, at Walls har ham, der har gjort det her. Så vi skal finde ting. Eller de skal finde spor, de her to. Det må hellere være... Det er bedst for dig, hvis du holder dig væk her. Okay. De har ikke så meget at snakke om. Hey, Louise. Hun dufter så godt. Hvad bringer dig her? Jeg så politiet, og så blev jeg lidt bekymret. Jeg spørger hende om tonen. Jeg havde ikke regnet med, at der ville være så meget, der ville foregå her ved søen. Du ved ikke noget om hele problemerne, ved du det? Nej, ikke virkelig. Eller virkelig ikke. Jeg troede ikke, jeg ville være til meget hjælp, men... Så jeg tog afsted på grund af arbejde. Hvad siger hun ellers? De siger, at broen til søen er kollapset. Så jeg må hellere lige væk lige for nu. Så Brad har alligevel ret omkring én ting. Okay, hvad siger du? Wow. Tropius. Hvad siger han til os? Pedros. Så det her, det er en Pokémon, hva'? Det ligner et træ. Den siger, at den kan flyve med de her vinger-ting på ryggen. Hvor er det interessant. Har du tænkt dig at give os en af de frugter, du har på din hals? De dufter rigtig godt. Jeg kunne spise det hele. Han giver os bare et eller andet. Hvad med hende her? Spread, spread. Spread. Ja, tågen er virkelig tyk. Spread, spread. Og du er stolt over Louise og din partner. Ja, det kan jeg godt tro på. Okay, jeg synes ikke, vi fik meget ud af at gå derop, hva'? Hvad står der her? Men skal vi lige gå op igen? Kan vi spørge ham der, om han vil gå ud med os, så vi kan snakke med ham? Jeg synes ikke, vi er kommet særlig langt med noget som helst. Det kan da godt være... Nej, jeg tror simpelthen ikke, der er noget her. Nå. Vi skal ud og finde nogle andre ting, så. Og vi fandt ikke noget ved broen hernede. Lad os lige smutte ned til broen hurtigt. Og så... Broen er ødelagt, og det ser ud som, at den bliver ved med at være det i tid. Lad os tage tilbage til byen og finde ud af, om der er nogle ting der, siger Pikachu. Ja, lad os gøre det så. Hey, Tim, vent. Hvad så, Milo? Der er faktisk en måde, hvorpå du kan komme hen til søen alligevel. Er der virkelig det? Jeg hørte om den, da jeg var knægt. Så der er en hemmelig vej, der leder ned til søen. Den er et eller andet sted på den her ø. Og lad os se. Jeg håber, vi kan finde et eller andet hint om, hvor det her er. Det er et eller andet med, at... Og der er åbenbart altid et eller andet, man tog med sig, hvis man skulle tage den hemmelige vej. Måske der er et hint, der er gemt her et sted. Et eller andet at tage med. Okay, lad os spørge mennesker, om de ved noget om øen. Tusind tak. Okay, nå, så skal det her, det er sikkert den hemmelige vej, by the way. Det vil det være. Lad os smutte den her vej. Vi skal finde en eller anden ting. En ting, som vi skal have med. Og han ved, det var ret uspecificeret. Han vidste heller ikke. Quark. Kom du fra søen? Quark. Hvordan kom du her uden om broen? Måske der er en hemmelig vej, eller hvad? Og du var bare svømmet fra søen, var? Okay. Ja, han er bare svømmet. Det er sjovt med de her mærker på husene. Der er sikkert et eller andet puzzle senere. Jeg tror ikke, jeg har set dig før. Hvor er du fra? Spørg lige om en hemmelig vej. Det kan jeg ikke sige, jeg har set. Lad os lige spørge de andre. Okay, vi spørger lige om de der mærkelige ting, som det der med tågen samtidig. Men så hører vi ikke sådan... Jeg oversætter ikke lige det. Den hemmelige vej. Jeg ved ikke, om der er sådan noget. Der er et eller andet med... Han siger, at der er et eller andet med, at der er et monster med store øjne, som bliver ved med at komme frem og væk. Han siger i hvert fald, at vi skal holde øje, hvis vi tager ned til søen. Okay. Jamen, vi har også set de der øjne. Azumarill. Jeg skulle lige sige, at det var Marill. Det er en Azumarill. Det er godt, jeg har styr på de der Pokémon. Azumarill. Men den siger Marill. Real. Nej, jeg tror ikke, at den er under vandet. Mennesker kan ikke lige blive under vandet i så lang tid. Den ved ikke noget. Real. Du blev angrebet af noget ved søen, men du husker ikke, hvad det er. Vi skal nok finde ud af, hvem der er skyld i det her. Hvad siger du? Hvad er der galt? Ved hun noget? En hemmelig vej. Det har jeg ikke hørt om. Okay, hvad har vi herovre? Kunne det være noget? Ja, der er stadig ikke noget. Hey, dem har jeg...
Hov, der er en, der skal tilbage til arbejde. Hov, hvad er det her? Timber. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, kan vi vide, hvad de her gutter kan? Kan du noget? Åh, Timber. Dem ser man ikke hver dag. Jeg tror ikke, jeg har set en i Rhyme by. Hvad er det for en firkantet træstup, de har med sig? Jeg tror, de bruger dem til at træne dem selv. Jeg har hørt om, at de er rimelig stolte over, hvor stærke de er. Åh, det er ret imponerende, hvor stærke de er. Okay, alle sammen. Det var en god dags arbejde, jeg regner med. Timber! Nå, så de arbejder for ham her. Hey! Når du er lige på sightseeing, hva'? Hvis du har brug for at få båret noget bagage, så efterlad dig bare til Timber. Ved han noget om det? Og jeg husker noget med, at der var en hemmelig vej, der jeg brugte som barn. Vi plejede at have en søfestival her tilbage, da jeg var lille. Vi tog alle sammen ned til søen igennem den her hemmelige vej og for at deltage i den her festival. Og det var langt før vi byggede broen. Og jeg ser, okay, der er faktisk en festival. Og så, når festivalen kom, så gav folk sådan forskellige dokumenter eller scrolls ud til folk. De her dokumenter havde forskellige gåder på dem, som kunne hjælpe os igennem vejen. Du har ikke en af de her dokumenter, vel? Nej, desværre ikke. Det her er fra helt tilbage, da jeg var en lille barn. Men den gamle mand, som plejede at give de der scrolls ud, har måske stadig nogen. Men så igen, det kan være, at han ikke kan huske noget som helst af det her. Og et dokument, hva'? Og det er det eneste spor, vi har lige nu. Lad os snakke med den gamle mand. Jeg ved, hvor han er overhovedet. Jeg kan ikke huske, hvor jeg så... Okay. Jeg trykker lige hurtigt igennem dem her. Jeg vil lige se, hvad der er. Ej, han siger heller ikke noget. Men vi ved, at vi skal snakke med en gammel mand. Jeg ved faktisk ikke... Hov. Oh, han sagde noget vigtigt der egentlig. Der er en gammel mand. Hvor delen så jeg ham? Lad os lige gå helt til venstre. Åh, det er bare Amanda. Er det ikke det, hun hedder? Tror jeg. Lad os lige smutte til højre igen og se, om vi kan se en gammel, gammel mand. Og hvad transporterer I jorden? Åh, de er søde nok. Hun er ikke gammel. Vi skal finde en gammel mand. Er han gammel? Vi spørger lige. Chefen for Timber Transport fortalte os, at du måske har et dokument med information om den hemmelige vej. Selvfølgelig. Nu kan jeg huske, jeg plejede at give dem til børnene, da de skulle til søfestivalen. De var så op at køre. De kunne altid råbe nede ved vejen, at de har fundet den hemmelige vej. Vi prøver også at komme ned til søen. Tror du kan lære at se det her dokument? Du er en lille smule gammel, og du vil gerne have, at du prøver vores lille prøve først. Jamen selvfølgelig. Hvis du er interesseret i vores kultur, hey, kan du vente et øjeblik, så lad mig lige hente det der dokument til dig. Det her, det var jeg talte om. Bare tag den med dig. Tusind tak. Så har vi den. Tak fordi du gav den til os. Og det skal du ikke tænke på. Vores øfestival er meget vigtig for vores kultur her, så unge mennesker som dig burde lære alt om vores lille ø her. Okay, lad os se, hvad der er på det her dokument eller den her skole. Okay, der er tre billeder, og så er der en eller anden slags instruktion, der er skrevet på det. Jeg ved, om det er et spor til den hemmelige vej. Det tror jeg i hvert fald. Men først så bliver du nødt til at finde den hemmelige vej. Det har jeg glemt at fortælle dig om. Hør efter, der er to skæld, som... Ja, der er to scales. Det kan også være vægte eller skæld. Jeg tror, det er måske det vægte, der vil guide dig til den hemmelige vej. Husk det. De to skæld eller skæld... Hvad mener du? Hvis jeg fortalte dig det, så ville det ikke være en udfordring. Ville det? At finde vejen er det første skridt. Nå, held og lykke. Jeg gælder på, at vi ikke har noget valg. Vi er nødt til at finde ud af, hvad de to skæld eller vægte betyder. Lad os finde vejen. Okay. Hvad siger Pikachu til os? Den hemmelige vej er et eller andet sted. Lad mig lige vide, hvis der er nogen ting, som... hvis du finder noget, som måske er et svar eller et hint. Prøv at sige noget til mig. Jeg ser ikke noget her omkring, som har noget... Hvis du finder noget, så lad mig... jeg ved jo godt, hvor den er. Det her, det har ikke noget med noget som helst at gøre. Lad os lige smutte herover så. Fordi jeg tror, jeg har fundet den, og så taler vi med Pikachu, når vi er ved den hemmelige vej. Så det her, det tror jeg lidt er en vej. Der er en masse sten, som ligger her rundt omkring. Gætter på, om der er noget... Jeg ved, om der er et eller andet monument eller noget, der er blevet ødelagt. Det ser sådan ud. Hey, Tim, tjek det her ud. To mærker er ingraveret i stenen. Tror du, det er ment, at det her det skal være skæld? Altså, det er nok skæld, så.
Nu hvor du snakker om det, så ligner det faktisk skæld. Jeg forstår det nu. Det er en slags skæld, som er indgraveret som en slags hint. Så de to skæld burde guide os til den hemmelige vej. Så det betyder, at jeg tror, jeg har fundet det. Det her, det er indgangen til den hemmelige vej. Hey Tim, du har fundet den hemmelige vej. Du bliver nødt til at tage mig med dig. Jamen selvfølgelig, indgangen er lige her bag ved os. Kom så. Okay, kan vi bare smutte igennem så? Og det er fedt, ham der, han, Milo, tager med os. Den hemmelige vej. Secret path. Har det. Okay, hvad sker der så hernede? Så det her er den hemmelige vej. Det ser virkelig forvirrende ud der sted. Lad os finde ud af, hvad der står på den der hemmelige stykke dokument der. Så vi vil sandt at følge vejen, uden at fare vildt også. Lad os kigge, hvad der står. Okay. En halvmåne i himlen, det må betyde en halvmåne. En gul cirkel, det må betyde en fuld måne. Måske er himlens størrelse en slags hint. En sort cirkel, så er der måske et hul et hul i himlen. Hvad kan jeg vide, hvad det her betyder? Kom så, det giver dig mening. Når der ikke er nogen måne i himlen, så er det jo selvfølgelig nymåne. Og det er selvfølgelig rigtigt. De tre måner, men der er altså et eller andet, som jeg har tænkt på. Ja, hvert billede af månen har en anden farve også. Grøn, pink og blå. De her farver må være et hint til os. Der er tre farver. Yes. Du har ikke tjekket alt her. Det er vigtigt at kigge på det hele. Undskyld. Hvad står der her? Lad mig se. Når det er nat for en fuld måne, så kan du gå igennem en skygge af mørke. Og så vil du opleve en splittet måne. Og søen skal give dens belønninger til dig. Hvad i alverden? Det lyder som en eller anden slags gåde. Okay. Så står der her. Der er et eller andet, der står her. Lad os se. Hvis du gerne vil nå til søen, så skal du følge lyset fra månen og nå de tre udfordringer. Hvad tror du, det betyder? Følg lyset fra månen. Hvis det ikke er et vigtigt hint, så er mit navn ikke Pikachu. Okay, så vi skal følge lyset fra månen. Okay, lad os lige gå ud og så se. Nå, jeg tror, alt hvad jeg har brug for, det er at kigge på dokumentet. Vi bliver nødt til at finde noget mere information. Der er måske nogle spor her rundt omkring. Lad os kigge på Pokémon-statuerne og se, om der er noget vigtigt. God pointe. Lad os tjekke op på de her statuer. Ja, jeg har lavet noter om alt, hvad vi ser her. Okay. Lad mig hjælpe dig også. Jeg ved alt om Pokémoner, så jeg er din go-to-guy. Okay. Kan vi kigge her? Det her, det er en statue af Tropius. Hans grønne blade er virkelig godt lavet. Ja, det er ligesom om, at nogen har prøvet at... Nogen bare har fået Tropius til at blive mindre og prøvet ham op her. Okay. Så der er ikke så meget her. Hov, hvad er delen? Feebas! What is that? Den er kommet til skade også. This looks really bad. It's still alive, right? So it's you again. What? Pull yourself together, buddy. No. This happens to you all the time. You need to be more careful. There, all better. But it still doesn't look so good. Nah, Feebas just look like that. It's their natural state. Is that so? I suppose it looks healthy enough. It's dangerous out there with all this fog, so you should really stay put. It seems to be anxious about something. You're right. Let's see what it has to say. Yeah. No. Hvad er den, du kommer over? Hvad er du så op at køre over? Hvad? Søen er i problemer, og du er nødt til at komme tilbage. Er du kommet til skade igen? Og jeg ved det, Feebas. Du tager hen mod søen nu. Hvorfor kommer du ikke med os? Feeber. Hvad står der? Feebas, ved du noget om de statuer, der er her? Feeber. Den siger, at det ser ud som om, de er modelleret efter Pokémoner, som lever på den her ø. Men den ved ikke, hvad de har at gøre med det dokument, du har. Okay, lad os kigge på. Okay, undersøg, hvad vi kan finde.
Er du kommet til skade? Det er godt at høre, at du ikke har det så dårligt. Hvad er sket der? Du svømmede i søen, og så kom der et eller andet og kastede noget efter dig. Hvad i alverden foregår der? Vi er nødt til at finde ud af, hvad der sker her ved søen. Fip, fip. Nå, så du lever i søen i lang tid. Men du har aldrig set noget ligesom det her før. Selv de pokémoner, som lever her, ved ikke, hvad der foregår. Ja, okay. Tror du også, det her det var en Pokémon-statue? Det er svært at finde ud af, når den er så ødelagt, men der er noget blå farve på den. Okay. Åh, de der øjne. Er det Gengars, eller er det Haunters, eller sådan noget? Hvad i alverden er det for en brun Pokémon-statue? Det er en stunfisk. Du kan finde en masse af dem her nær vandet. Og det vil give dig en, ret meget strøm eller elektricitet, hvis du ikke passer på. Så pas på. Der er måske nogen her rundt omkring. Vær forpasselig, Pikachu. Altså, hvem er det, du regner med, du snakker til? Det er dig, der skal holde øje. Og jeg troede, han skulle til at drille med, at han selv er en elektrisk Pokémon, så han ikke fik så meget skade. Kan vi komme herom? Vi skal finde ud af, hvad der foregår her. Hvad siger Pikachu? Vi har tjekket alle statuerne i det her område. Altså, prøv at finde ud af, hvad der foregår med gåden på hvad hedder scrollen. Skal vi se, hvad der sker hernede på den her menu? We've checked all three statues. Tell me, does the scroll mean anything to you? Okay. I'm a little confused, actually. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår det her. De tre farver på scrollen måske, det kunne faktisk godt være. Plus... Ja, måske det her med farve. Ja, right? Det er det. Of course. The colors. One of the pictures that's on the scroll has a background the same color as a statue. So let's take the path of the statue that has the same color as on the scroll. According to the scroll, there are three trials. The question is, which color do we choose? The scroll should have clues for us. So go ahead and check in your case list. Okay. Hvad siger Milo? Er der noget, du har brug for at vide? Lad os lige prøve at snakke om de her ting. Stunfisk er naturlig brun. Det er jo sabt af militaritet, og jeg holder øje med det. Hvad siger du? Hver vej har en Pokémon-statue foran den. Der er nogle Pokémoner, som jeg aldrig har set før. Ved du, hvad det er for nogle, Milo? Ja, jeg har det her. Hvis der er noget, du har brug for, så spørg bare. Kender du Feebas? Ja, jeg har set den før. Turbus er en Pokémon, der er normalt fundet i varmere regioner, men der er altid nogen, der kommer hertil. Og jeg var virkelig overrasket, da jeg først så den. Grøn, blå, pink. Okay, hvorfor? Right. If we put the moons in the same order as on the scroll, you'll get full moon, new moon, and half moon. And their background colors. A green, blue, and then pink. No, det er på den måde. Now we know which path we need to take. We'll start with green. Does that make sense to you? Jamen, den grønne vej er sådan... Nej, hvad? Jeg ved godt... Okay, jeg ved godt, det... No, that's not right. Ja, det havde jeg fattet. Undskyld. All right. Tropius is a green one. That means we take the path with Tropius' statue. Super. Så går vi til højre. Jeg tror, jeg har fattet det. Jeg er ikke helt sikker. Jeg er ked af det. Det forstod jeg ikke så meget af. Noget med... Ja, okay. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid må I gerne have et like. Og det her, det er Detective Pikachu. Og så husk at skrive nogle spørgsmål nede i kommentarfeltet. Vi ses.